anmeldelse af krigen. En ny dansk film med Pilo Asbæk og Tuva Nuvodden i hovedrollerne har premiere i biografen torsdag den 10. september. Det er en barsk film. Den handler om krigen i Mellemøsten, hvor både danske og udenlandske soldater kæmper for fred. Claus Michael Pedersen er hovedansvarlig for soldaterne, og da en af de allierede ikke kan klare presset, er han nødt til at sende ham på hospitalet. Claus er far til tre børn, som han har fået sammen med sin kæreste Maria. Maria er nødt til at holde styr på alle sine tre børn alene, da kæresten konstant kæmper imod krigen. Men til sidst bliver Claus sendt hjem og skal derefter vidne i et grundlovsforhør. Filmen kan ses i BioCity og Cinemax. Jeg synes, det er en god film. Den får ikke topkarakter, men jeg giver den fire stjerner.